Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er ny her på YouTube. Jeg vil meget gerne gå ind og følge min TikTok-profil. Den kommer til at stå lige hernede. Min TikTok-profil. Det vil jeg blive rigtig glad for. Jeg ved godt, at I ikke kan skrive nogle videoidéer nede i kommentaren. Men så derfor så finder jeg bare selv nogle idéer. Men